Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi det her Daredevil Cup sammen med Sagi og Bimse. Og får vi point nok til at få et gratis skin? Det er jo til at vide. Det må I jo se i videoen for, så finder jeg nok ud af det til sidst. Men det var sjovt nok at prøve. Det er ikke lige mit yndlingsgame at måtte spille det her. Og jeg ved ikke, hvordan det bliver klippet, fordi vi spillede det i... Vi startede ikke helt klokken til tiden. Vi spillede sådan 2,5 timer eller sådan noget. Og der sker jo næsten noget hele tiden. Så hvis jeg skulle tage alt med, hvor der skete noget, så ville det blive en voldlang video. Så der bliver nok klippet rigtig, rigtig meget i det. Så bare ligesom, det kan godt være, at det lige pludselig klipper fra et game til et andet. Jeg skal prøve at gøre det sådan, at det hænger lidt mere sammen. Men ja, bare så det ikke bliver en uendelig lang video. Så jeg håber, det er okay. Men lad os bare, hvis I kan lide videoen, smid mig gerne en like, abonner på kanalen. Og så lad os bare komme i gang. Den var kæmpe. Vi kommer ikke til at kunne sigte jo. Jamen, så vælg et andet. Fucking lortet, vand. Så vælg et andet. Bare tag ham uden alt det der på. Nej, Pilsa, nu finder jeg et godt skin til os alle sammen. Vi vil alle sammen blive pissblade for i længden. Oh, vi tryhards! Kom så! Det er jo ikke noget med superhelter at gøre det, Pimsi. Ja, agent. Vi skal være elite igen. Det er vores kop, det er kønnet lidt. Oh my god, okay. Sådan. Og vi har mask på. Hvordan? Accept. Jeg skal accept alt muligt. Jeg er klar. I skal kraftedme med lige donere. Jeg har læst reglerne, og jeg er klar. Ja, det er sådan, man plejer at læse reglerne. Det er sådan lige... Man skimmer... Nej, det gør man ikke engang. Man siger bare okay. En af os har de samme kræfter som en af dem på deres hold, så vi har det samme sådan... Nå, okay, det viser jeg faktisk ikke. Nej, så det er ikke random. Okay. Som du sagde i din video. Okay. Så vi skal bare lige finde ud af, hvem der har hvad. Jeg har Yundi. Jeg har Hulk, og så har jeg Ball, og så har jeg sådan en ting at spille. Okay, du har Unibeam. Jeg har kun Iron Man ting, og så Surf Sport. Shit, de lander op på laden. Okay. Danger! Og man må da ikke bygge. Man må ikke blive ramt af deres Unibeam. Jeg har ramt to af dem, 150. Jamen, jeg skal lige herop. Der er en led. Okay, de fik first kill, så vi må ikke ændre den her drog. Okay. Hvorfor har vi så meget liv? De har 400. Jeg fik en! Nej, shit, fik også en. Ham der, han er stadig ved. Han er ramt 100 ud. Oh my god. Han er død. Han er cracked ham dernede. For dig. Vi står bare lige for mig. Altså, jeg kan ikke løbe. Ja. Kunne man godt lige dø ham der? Ja, en med død. Nej. Jeg kan ikke rykke mig. Jeg er stadig i forhold med en. Oh my god, der er Iron Man. Han er så fucking irriterende. Ja, jeg har ramt to med dem der. En af dem er ramt ud. Han er ved om det er 150. Han bestikker af. Han er død. Kønne, har du fået alle de gode våg? Men det er derfor, jeg... Ja, kønne har alle de gode. Holy shit, jeg har et eller andet oppe på mig. Han er ramt lidt. Det er godt. Der er en her oppe på mig, jeg dør her. Okay. Jeg rammer ikke, så... Han er død. Nice. Det er godt, carry det her, kønne. Det er godt. Det er godt. Fuck off! Ved du, hvad det er, der sker her? Jeg tror, vi er good. Åh, jeg kan stå på ziplinen. Jeg gemmer mig. Jeg gemmer mig. Jeg ramte en. Jeg har gemt mig. Ja, han er død, har vi prøvet at nakke dig. Oh, I har givet op. Ja. Full start. Yeah. Kønne gaming. Kæmpe carry. Wolverine. Wait, jeg har en zipline på hovedet nu. Det kan jeg godt okay, høre. Jeg har en unibeam igen, og så Wolverine Claws. Det har jeg også. Over first kill. Ej, hvor irriterende den der ting på mit hoved. Er den stadigvæk? Hvilket tre? Nej, jeg dør her. Nej. Det er det særke her. Nice. Yep. Jeg har bare hørt det zipline. En ud. Han er død. Der er ikke mere. Han er sniped. Come on, lad mig nu bruge min her. Den står den ikke ready, den er så meget ready med sniper. Jamen de her superkræfter, de bugger nogle gange. Hvad er de? Sjøer i luften. Ja. Og de sidder og healer der. En død. Okay. Han står danser. Det er easy points. Ja, der skal farmes her. Low. Low. Okay, hvor mange mats har med altså? Okay, vent, hvad er det, jeg skal slå til? Settings, hvad er det for en setting? Settings, ned til miscellaneous, og så den, der hedder Switch Quick Bar. Hedder det miscellaneous? Ja, M-I-S-C hedder den. Switch Quick Bar. Bare bind. Og det skal jeg bind til et eller andet? Bare en eller anden knap på rammen. Til L. Det er Pimps' yndlings bogstav. Ja, der skal bare ind i hovedet på. Han lå. Jeg går mok ind i hovedet på. Nej. Bare skader.
supposed to have an han døder med også. Nice. Ja, oh, shit. Idioter. Vi er simpelthen, det er vores turnering, det her, dreng. Ja. Det er sgu nu. Åh, man klarer ordentligt købet. Nej! Jeg lavede en bimse. Åh, nej. Jeg døde til, til en gaskan. Jeg hoppede bare ned i den, og så var der lavet ild i den, og så sprang den. Okay, hvem har mange kills? For jeg har 10. Jeg har... Ja, jeg kan ikke engang se det. Jeg har 26. Jeg har 11 i men... Jeg fik en del. Har du 11 i hjælp? Fik en del i første runde. Han døde også af en gaskan. Det var Bimse Gaming. Let's go. Boom. Men jeg tror ikke, det giver ekstra point lige når det ikke. Fordi der står, hvor vi har... Altså bare 0 plus... Det der 56 eliminerer... Nå, 0 plus 0 point. Ja, men tror ikke, det var sammen til sidst, måske. Reach top 2, det giver 5 point. Nej, det kan godt være, det kan godt være, det ikke giver point. Det kan godt være, det kan godt være. I don't know. Godt, vi får 1 kill til Camry. Men er vi i finalen? Ja, yeah, ja. Yeah. Jeg har kun Dooms våben. Ej, jeg har noget hver gang lort. Han er lover ham der. First kill. Nice. Ja, Jørgen har lige killet der. Ej, han flikker mig den der. Dreng, jeg har stratten. De rammer mig aldrig. Jeg ser på en lygtepæl. Ej, de udlagde min lygtepæl. Nej. Wow. Oh. Bitches. Han er low ham der. Han. Nice. Sådan. Han er også ud. Død. Så er det også til at clean. Kæft, det cleaner. Hop. Yeah. Punch card. Pow. Oh shit. Oh, okay. Okay. Der blev lige gangbanget. Nice. Han er død. Og... BOOM! Wrecked. Åh, det giver 15 point med en victory royale. God start. Ja, det er ikke dumt. Men alt i det her game mode, det larmer. Altså, jeg har lyst til at skrue ned for spillet. Nej. Nå, okay. Der er god knald på. Ja, jeg tror også lige, jeg laver en... lige skrue en lille bitte smule ned derhånden. Elimination points 0. Okay, nice. Så det kan være fuldstændig meget. Så skal man lige confirm igen, det er skide godt, ja. Det er ligesom den vidste, at jeg ikke læste reglerne første gang. Den skader 50 i det her, Saki. Det er derfor, jeg troede, ja. Den skader 50. Men du tager ikke skade imens, når det er aktivt. Men når den charger op, så du skader. Og du skader mere, når du bruger den. Fandt jeg ud af også. Der er nogen, der tryharder mere end os. Åh, den er tabt. Er han der på dig? Ja. Der ramte den en... Jeg har to nede med mig. Jeg har ramt den en under på dig. Han er død. Jeg kan ikke bruge min okay, min superhelterbox. Det er ikke fedt. Nej. Jeg kunne ikke flyve væk. Mit R virkede ikke. Blind. Det vil jeg gerne. Du. Jeg har bare ikke nogen bog med at ramme på den. Jeg har sådan en Doom. Den kan godt ramme lidt. Jo, det fungerer fint det her. Jeg har alle tre. De er alle trænet der, ja. Jeg har ikke en. Nice, jeg fik den anden. Nå. Jeg skal lige lidt op i luften her. Ja, vi er Gucci. Død ved Lianne? Nej, jeg holder mig i live. Vi er stadig foran en bier. Ja. Get fucked! Ej, kan I se? Use code kønne. Nå! Ej, kom. Tak i LP i item shop. Kæmpe ramme han. Ej, ja. Godt navn. Så jeg synes altid, du gerne vil kramme med alle. For helvede da! Det synes du, det er gang. Han med Iron Man, han er irritant. Og der er der har Iron Man bimse. Nej. Det har jeg. Jeg kan ikke gøre noget med Iron Man. Nej. Ja, yeah, jeg prøver at fik en der. Iron Man, han er... Ja. Han står bare på det røde tag, eller på blod. Vi får en med en. Vi får en med en, men... Jeg har intet liv på. Jeg har en liv. Byg, Bimse! Bimse, byg! Jeg går det der, ja. Sådan, Bimse! Ja, der er en liv! Jo, du er vand. Jeg fik alle tre dernede. Ja. Clutch! Sådan, det er vigtigt. Død. Nede på dig, kan det lyde. Ja, død. Den ene er for begge død. Ja, han har 100. Han er low ham her. Åh, får jeg ham inden? Yes, nice. Ja. Go away, my friend. Du her, vi shiner. Ja. Altså, send os mod Mongrel nu. Åh.
så også spiller den, at vi har nok flere kroner. Ja, måske. Lille. Jeg ramte begge to på noget her. Ja, nemlig. Det er også tit, det jeg gør. Den er sikker. Åh, oh, nej. Åh, oh, shit. 3 default skins. Han har ramt 5. Han er low. Død. Han er død. Nej, med Unibeam. Glem mig Unibeam også. Jeg har Unibeam. Det har jeg, tak. Han bygger, han går i panik. Han er død. Død. Og dead. På det lille bjerg, der var. Beam. Aldrig har jeg set så søde en Jonesy. På mappet, Anna. Au. Skal der shoot? Deres Iron Man ikke ramme, han er enbot. Han har slået kontrollet Lama-set fra. For at være en good sport. Jeg kalder den tidsdreng, men den hjælp. Den er vundet, den her. To i streg, to i streg. Tanker vi den simpelthen der ikke. Ej, hvis man lige kunne ønske noget, ikke? Det ville være Storm, ikke? Så fucking skræbt med lige det larmer rigtig meget. Jeg virker ikke. Åh, nej. Jeg ramte en med Unibeam igen. Nice. Sæde til venstre bare. Klog. Hey, Bob. Nice. Det er sgu da Bob. Der lå en lige foran hangaren. Nej, der er Unibeam her. Jeg Unibeamer hangaren nu. Ja, okay. Ramt 150. Ja. Han sidder i træ. Kan du komme ned derfra? Han er cracked. Kan du komme ned? Han er low. Han er død. Muligst i livet. Åh, nej. Vi starter et bane. Hvad? Jeg kan selvfølgelig ikke bevæge mig imens. Vi skal lige have det overskud. Vi bygger lige en... Hvorfor kan jeg ikke sætte en floor? Hvorfor floor virker ikke? Dommer! Jeg kan ikke bygge floors. Det må nej, jeg ikke. Det bliver floors. Det ved man. Det bliver cool. Okay, hvorfor kan jeg ikke sætte det her? Så her kan vi stå. Wow! Unlucky, jeg lige rammer den. Fuck, ja, man kan godt blokke Unibeam, det gør det. Ja. For tænk, hvis Unibeam også skadet 150 i det normale game. Åh, ja, ind igennem bedre sted. Ja, præcis. Det er mega fedt. Han har også slået ham der. Han er død. Yep. Jeg kan godt lide, hvordan skal man få et kill, at man lige skal remindes om, man ikke får nogen points. Og det var så heller ikke point til Tinder. Nej. Kom igen. Det er great work. Nice. Det er 2 Unibeams. Jeg har Unibeam. Jeg har Unibeam. Og så er vi 3! Oh. Ja, 3 Unibeams. Åh, nej. Hvem tager vi? Det bliver et farligt spil. Ah, ind i hovedet. Ah. Han mister sin Unibeam, ham der. Det er altså noget. Jeg ramte en. Hvad er det egentlig for mig? Han er hvid. Han flyver. Han er stadig hvid. Ramte hvid igen. Han er død. Jeg blev ramt af Unibeam nu. Så er det en ruller. Fød. Rulle. Fød. Oh. Han er vidt ham med Iron Man død. Victory. Det er final også. Ja. The final. Åh nej. Logan Pauls, okay. Woodbricks. Det er, jeg spillede meget med Noof en gang, og det var, ja. Jeg har Iron Beam og Iron Man. Jeg har begge Dooms våben igen. Ja. Jeg kan ikke ramme ikke, det her. Der er nogen oppe i luften. Ej, det her Dooms, det er bare så lort i forhold til det andet. Ja, det var dem. Han, der en er meget low. Jeg fik en, Nice. Ja, jeg har et OB. Hvem var first kill? Var det dem? Ah, det har vi. Nej, det har vi. Ah, fuck. Vi skal nå 2. Ja, når vi. Close one. Jeg har begge Doomsvåben. Det er tredje gang, jeg har fået dem. Sådan begge sammen. Det er virkelig lort. Okay, ikke giv mig Doom igen. Please. Det er fucker lort. Fucking hell! Jeg har Zap, Iron Man og Thor. Jeg har begge Doomsvåben igen. Jeg kan ikke bruge mit board, oh my god. Hvorfor det skal bokke hele tiden, det er virkelig irriterende. Jeg har 3 HP, men jeg har Groot lige med.
Nej, min druid blev cancelled. Jeg dør. Nej. Jeg har 1 HP. Skynd dig. Hold liv. Nej, sidste sekund. Nej. Åh, oh, fik vi første kill? Nej, det gør de. Altså, jeg hopper bare rundt. Jeg dør ikke. Okay. Oh, what? Simpelthen altså 50. Nice. Jeg fik en. Nice, nice, nice. Det er godt så. Bare hoppe rundt og være der nu. Hvorfor ja. Er det, jeg får dooms hver anden gang? Fordi ja. Du er på hjemmebane. Ja. Jeg er back på min lygtepæler. Jeg bliver dobbelt fokuset derovre. Jeg ramte den 91 siden. Jeg fik den ind. Jeg er begge to fulde HP. Ja. Iron Man, jeg har ikke noget til at komme væk med. Jeg er på Iron Man. Oh, er der cracked Iron? Ja, yeah, men han kan bare... Han er 90 ud, Iron Man. Han er ikke død. Han er meget low, Iron Man. Jeg prøver bare at gemme mig. Åh, oh, okay. Ja, vi er putt. Han er død. Han er død. Åh, de er begge på mig nu. Åh, oh, fuck. Skal jeg lige lidt væk her. Jeg har bare ingen rotation items. Han er også stadig ud. Meget low. Meget low, nice. Ja, han... Jeg ramte en del skjold ham der, der er vi lå. Begge to ramte 100. Begge to ramte 100. Han er en stop op på dans. Åh, ja. Ja, den ene har givet op. Nice. Vi er endelig back. Ja, ja, ja. Back again. Ah, jeg tror, det er en... Det er derfor, Elimination ikke giver noget. Ja, det er det nok. Bims, det er nu, du skulle være på tissepause i stedet for i år. Oh, jeg tror ikke, den tæller, hvis du dør der. Jeg tror, de skal have gjort damage på dig. Nej, det tror jeg ikke. Er det ikke? Kigger på, nu så var det nogen for vores team, der dør, så vi... Åh, oh, shit. Jeg kan godt nå det her. Oh, close one. Du er lige ved at tabe. Det er fint. Det er sgu da Geo. Ja. Det er sådan en uni-login. Er der ikke 4 cifre bagved? Det værste er bare det. Jeg tror, det er en gamer i det her game mode. Det er rigtigt. Geo? Geo-gameren. Har du hørt mig om? Nej. Nej, okay. Der er heller ikke. Det kommer du til lige om lidt. Ja. Hele verden kommer til det, du. Åh, oh, der får jeg punch card. Nice. Nej, jeg er ikke væk. Der er det, jeg lige. Ja. Jeg fik el. Nej, jeg ruller bare. Ja, det gør jeg også. Just keep rolling. Nice. Lå ham her. Boy. Jeg har hende der. Hun er ved med på mig. Kan I tage unibeam? Nice. Hun er 150 hende her, hvis det ikke. Hun er død! Hold i liv! Liv! Okay, jeg løber bare, giv mig. Ja! Hold kæft, hvor vi vinder den her. Giv os lige de 5 point. Det har vi fortjent. Det giver 15 point at vinde. Jeg er hul. Er det alt? Nå, okay. Nej, ja, er det ikke ekstra? Jeg tror, det er ekstra. Jeg har unibeam. Okay. Ham en af fløveren, han er virkelig. Han død. Nej. Jeg har slow glide, men jeg skal have glider. Det er pisse irriterende. Altså skal jeg bare prøve at kæmpe? Åh, han rammer en fast. Skal jeg slow glide mere? Jo, lidt har jeg. Det bugger lidt meget. Ja, deres egen mener også skyde faktisk. Ja, jeg smadrer lige de tre her. Kan de komme ned derfra? Unibeam, triple uni, rammer alle sammen. Jeg ramte alle sammen med en unibeam. Oh my god. Han er også død. Og... Get wrecked. Ja, det er det. Sagde? Eller vi sagde? Jamen, jeg tror sgu da ikke på jer, når det er så mange point på 1 game, det gør ikke nogen mening. Nej, men kønne, han er en vis mand, har jeg hørt. Så... Det er guf. Så ja. Skal vi måske kun bruge 1 win mere. Vi har når os nok kun 1 eller 2 mere. Bygger han at bygge alt muligt. Han er 1 over. Han er død. HB. Så jeg har 2 på mig, men jeg er en druid ball, så det får mig. Okay, skal vi gøre. Ja. Han er død. Hvem er det, der skyder på mig nu? Nå, det er hende der. Det er ham der. Jeg har ikke noget rotation, det er virkelig værste. Ja, jeg har bare ikke noget liv. Jeg har bare en druid ball. Jeg prøver at gemme mig.
Sådan lidt. Jeg prøver bare at blive rundt. Fordi jeg har ikke noget liv. Jeg kan bare... Jeg sidder og gemmer med bankkanonen, det opdager jeg aldrig. Jeg hopper bare rundt. Vi er good. 150 power. Død. Du er der gud. Ja. Men det er virkelig lov. Ah, ja, masser af lov. Det er even. Varsavski! Du er en, der hedder... Ja, du er ikke lige Mike Varsavski, du er et eller andet Varsavski. Varsavski? Ja, det er sgu polakkeholdet det her, det er helt sikkert. Ja. Jeg er en beamer. Ja, doom. Das war so ein gutes game. Yes. Finale tid. Du har hørt, han er den ene af du. Ja. Åh, du smed ham lige ned i min arm. Han er død. Nice. Han er død. Nice. Nej, han er død. Han er low. Jeg ved ikke, hvordan det gør mig. Han er død i stormen. Ud i stormen med dig? Nå, det var mig. Ja, du er gået rav. Yay! Altså, det tegner godt. Det er sgu lovende, det her, altså. Oho. Og vi kan godt nå... Jeg tror næsten, vi gjorde det der på 12 minutter. Wolverine. Men hvad har du i special? Jeg har katten, og jeg har hammer. Præcis det, jeg havde. Okay, vi har tre gange hammer, så. Oho. Okay, så det gælder det næsten om bare ikke et group. Ja. Yeah. Yep. Hopper bare rundt og danser, så. Ballerina bimse. Iron Man er oppe i lyshuset. Som jeg ved, hvad jeg kalder det lyshus. Fyrtårn hedder det. Først skid. Hvem er det har Iron Man der? Så. Det ligner lidt, der er to, der rigtig gerne vil spille den der kop, og så har de fået deres mobilbruger med ind. Ja, ja, ja. Det er sgu fedt, og Nikolaj, han skal være med. Nej, prøv at se, hvad er ham, den anden hedder også. Jeg er i fight med deres Iron Man. Ja, men jeg er i fight med Fætter Nikolaj. Og han vinder den umiddelbart. Jeg har Nikolaj, ja, jeg har 0 lutation, det er ikke fedt. Fætter Nikolaj. Det er du, Fætter Nikolaj. Det er Fætter Nikolaj. Jeg tror da bare, at vi laver sjov og sådan noget. Det er dybt seriøst. Hvad var det for et navn, vi skulle tænke på? Nicola Mafiota. Ja, præcis. Han hedder præcis det samme. Så det er bare den ikke for et navn. Jeg har bare Nicolai, der går i hovedet på mig. Hvad jamen, han hygger sig, gør han. Pas på, at Moster Sanden ikke kom efter dig, fordi du har mobbet Peter Nicolai. Åh, nej. Hvad sagde han der? Død, og der er en arm hernede. Åh, oh, Fætter Nikolaj, han falder ned. Ej, han bygger! Han bygger på livet, han ved. Glæder et punch card, let's go. Sådan. Det er det hele, hele handler om. Det er det. Det er den sidste tight mission, der ja. Han er bygger på det, der hjerne, ved han der. Punch card! Jeg er død. Prøv bare at tænke med. Vi mangler ikke. Jaaah. Men så kan vi nå et game mere. Indtil lige. Nice. Jeg tænker, han bygger et dig, alt muligt. Ja, han er cracked. Det er der. Han er Unibeam. Han er stået og hvid. Han er død. Ja. Ivor! Der er høj! Dip. Han er død. Eat. Han får os alle sammen. Nej. Ui. Efter et comeback. Så gør det så. Nakker os alle sammen ud af luften 2 gange. Hvor kæft en base de laver, mand. Det er nogle gamere, dem der. Holy shit, der er klart lige noget fra Tico. Det er ham med Unibeam. Og Iron Man. Ja, han er sniped. Han er bare flyvende, altså. Nu er jeg 50. Der er en, der er sådan virkelig... Ja, det er hende der. Kan jeg lige snipe hende ud? Ja, så hvorfor at de skal bygge? Han editer sin ramps alt muligt ham der, det er en gamer. Ja, vi er de eneste team, der ikke ja, jeg byggede én gang i et af games for at komme op på en eller anden bygning, for jeg ikke havde noget. Ellers så, ja. Jeg tror, det er for at vise fucking nu, siden vel ikke kunne vinde i det normale.
Ja, det kan godt være. Men er det det normale? Nej, så det kan være fucking lige meget. Er det bare? Har I set vores spilsegenskaber? Er det hej det? 150 til inden det er ved dig, Sange. Død. Nice. Hun rammer, altså hun misser bare ikke en skud med den der. Jeg ved ikke hvordan hun rammer så godt. Det er vildt. Åh. Oh. Det var ikke godt. Det Vi vender på. Nej! Det er sidst. Det er hende ham der rammer alt med dooms. What? Oh my god. Hvis vi taber på grund af det, så er det meget uheldigt så. Fuck, jeg går meget skadet i den finale. Og jeg har bare doom fucking lortekid altså. Jup. Åh nej, vi har minus 1 point. Åh nej. Vi skal score langt ned. Vi er ikke top 100 så meget, kan jeg sige. Vi er heller ikke top 200 så meget, kan jeg sige. Heller ikke top 300. Det bliver sgu ikke top 400 nu, begynder ja. At lade sig blive nervepigerne. Har fundet os! Er det lige ude for top 500? 523, du. Hvad syv satan, det er ikke dårligt. Nej. Så. Det er heller ikke godt. Der er kun over 1500 mennesker, der er bedre til, ja. Til det end os. Ja, vi vil heller ikke øde os. Så er det meget. Jeg har, ja, lidt. Jeg har lidt, men ikke sådan... Jeg har ikke lige regnet med, at jeg skulle bruge det til noget. Nej, men det skulle vi. Ja. Så det er easy skin, easy life, er det ikke sådan? Ja, så brugte vi 3 timer på at få skin til 1500. Ja, yeah, det vil jeg skyde på. Jeg mener, der kommer en eller anden jo... bond, ligesom det der blade. Det er jo en timeløn på $5, det kan jo også noget. Ja, det er... ja. Altså, så har vi prøvet det, så kan man sige, næste gang der kommer sådan en kop, så kan godt være, at siger, fuck det lort, og så bare køber skinnet selv, men altså... Ja. Nu, så har man også lidt før andre. Det er også lidt, tror jeg. Det er også vigtigt at vinde noget, Gunne. Det er rigtigt. Vinde noget ved at komme i top 500. Sådan. Vi skal kraftedeme ikke komme her og sige, at vi ikke kan vinde. Nej, det er rigtigt. 523. Ja.